Nu skal vi prøve at lave Bastrika, og i Bastrika der er der forcerede udåndinger og forcerede indåndinger. Jeg viser det lige først, og så kan vi prøve at snakke lidt mere om, hvordan du gør, og hvordan det hænger sammen. Så slap af i maven, kom ned og hvil på armene, og så laver vi forcerede udåndinger og indåndinger. Så normalt holder man vejret bagefter, så længe man kan, og udånder. Så det er en runde her af Bastrika. Og for at kunne lave Bastrika, så er det en rigtig stor fordel at først at mestre Kapalbhati. I Kapalbhati, der gør man faktisk det samme, men du har så kun den forcerede udånding. Det vil sige, at det nederste af maven trækker ind, og så slapper du af. Den er passiv indånding, undertrykket, får automatisk luft til at suse ned i lungerne, men du er altid klar til at skyde luften ud igen. Jeg skifter hele tiden mellem aktiv udånding, fuldstændig afslapning af mavemusklerne, som trækker luft ind igen. Jeg trækker ikke luft ind nogen andre steder. Det er som man laver Kapalbhati. Men når du så laver Bastrika, så i forbindelse med den naturlige indånding, så trækker du faktisk maven hurtigt ud. Du trækker ligesom vejret fra mavemusklerne hurtigt ind igen. Og det betyder, at du nu kan sætte større tempo på, end du kan i Kapalbhati. I Kapalbhati, der er du lidt afhængig af, hvor lang tid det nu tager for dit undertryk at trække luft ind. Lidt afhængig af lungerne og passage ned til lungerne og så videre. Så tager det noget tid. Men der er ingen grænse for, hvor hurtigt du kan lave Bastrika, fordi du bestemmer, du forcerer det med dine mavemuskler. Men du kan ikke gøre det hurtigere, end at din timing kan følge med. Du bliver nødt til at have en velkoordineret muskulatur her i maven, så du kan styre ind og ud. Fordi nogen starter altså for tidligt, før man overhovedet er færdig med en indånding, så er man allerede i gang med en udånding og omvendt. Så du skal altså være god til at adskille ind- og udånding, og så sætte tempo på. Så start langsomt her, slapper bare i maven, og så tager du udånding, og så tager du indånding, hvor du suger luften ud. Det svære er tit at vente. Altså vente med at lave den næste bevægelse, til den du lige har lavet at overstå. Du skal altså have en fuld udånding og en fuld indånding. Men når man bliver ivrig, så sætter man tempoet så hurtigt op, at du ikke når at fuldføre den ene bevægelse. Og det er der, det går i stå. Den anden fejl, det er, at man prøver at bruge næsen og halsen osv. Ligesom træk vejret herop. Det kan du også gøre. Men i de her yogiske øvelser, så er du altså fuldstændig afslappet i ansigtet, halsen osv. Det foregår hernede. Og det er en helt ny måde at trække vejret på. At man altså trækker vejret i det nederste af maven, bogstaveligt talt, som man jo har hørt så mange gange i yoga, ikke? Træk vejret i maven. Det gør man her, du trækker vejret med maven. Og du slapper af i maven først, du er nede og hvile. Det er uanset hvor det er, her, eller på en eller anden måde, hvor du ikke skal bruge nogen spænding i mavemusklerne. Fordi der skal være en generel afspænding af de posturale muskler. De posturale muskler, det er altså, når jeg sidder her og skal holde mig oprejst her, så vil der være nogle muskler aktive. Så kan jeg ikke lave det. Mavemuskler skal som udgangspunkt slappe af, sådan så du kan fange lige præcis de mavemuskler, der har med det her at gøre. Så du slapper af, sætter et lille smil på, fordi så åbner du op for luftvejene, trækker vejret bedre, end hvis du er sur. Hvis du er sur, så er det svært at få luften ordentligt igennem, så det letter altså lige luften her, og så begynder du her. Når du ikke kan holde vejret længere, udånder du langsomt, og begynder at trække vejret normalt. Det er altså en runde. Du kører hurtigt, slutter med en dyb indånding, holder vejret, langsomt kontrolleret udånding, og så trækker du altså vejret normalt. Det er en runde. Vigtigst af alt er, at du lærer at bruge det nederste af maven, og du lærer at afspænde og udelukke hals, kæbe osv. herop, næse, som du normalt trækker vejret med.